Jeg vil gerne bevise sætning 2,1. Hvis f er kontinuert og ikke negativ i en funktion i intervallet a til b, så er stamfunktionen a differentiabel med den afledte funktion f. Det vil altså sige, at mærke af x er lige med f til x. Og vi ser her på et vilkårligt punkt x0 mellem a og b. Og de har så den her differential koefficient x0, f af x0, som er dette ax0 plus h minus ax0 divideret det hele divideret med h. Det går mod f af x0, hvis h går mod 0. Og der er de her to faktorer, der ligesom skal være opfyldt, de har forudsætninger for, at det her det ligesom kan lade sig gøre. Det er, at h den skal være til højre for x0, og at f den skal være voksen efter x0, og det har vi begge to opfyldt her. Og så zoomer vi så ind på, på delta a, som vi har gjort herover, og der kan vi så inddele den i tre figurer. Den første, den her f af x0, gange med h, x0 gange med h, det er mindre eller det samme som delta a, som er mindre eller det samme som f af x0 plus h gange med h. Og så kan vi så se, at delta a her, det er så det samme som udtrykket herover. Og så fordi at uligheden er samme på begge sider af delta a, det er h, så må man dele det hele med h, sådan at funktionen, eller det her det kommer til at hedde f af x0 er det samme eller mindre end delta a delt med h, som er det samme eller mindre end f af x0 plus h. Plus h. Ja. Og så må vi se grænseværdierne på begge sider. Det er så det samme, hvis vi lader h gå mod 0, fordi så forsvinder h herover, eller bliver meget lille, og herover der er den ikke til stede alligevel. Så vil det så sige, at så har de så alle sammen den samme grænseværdi. Så kommer den så til at hedde delta a delt med h, altså lige med f af x. Og så ved vi så fra differentialkoefficienten, at så ved vi så fra differentialkoefficienten, at delta mod delt med h, det går mod a mærke til x0, når f af h går mod 0. Og vi kan se her, at det er de samme ligninger, hvis hvis h går mod 0, og så har vi dermed bestemt sætning 2,1. Hvis f er en ikke negativ kontrært funktion i intervallet mellem a og b, er arealet a af det givne område, der begrænser grafen. Det vil så sige det her skraberede område, hvor x-aksen og linjerne a er lige med x og b er lige med x. Det er så givet ved store a er lige med store f til b minus store f til a, hvor f det er en stamfunktion, en vilkårlig stamfunktion til lille f. Og hvis a til x er arealfunktion for f, er ax arealet under grafen her, a til x har vi fundet her, men vi ønsker ligesom at finde a til b. Og så ser vi på en vilkårlig stamfunktion for store f til f, hvor vi så ovenfor i den sidste sætning her, der beviser vi så, at a er en stamfunktion til lille f. Og forskellen mellem f og a er konstant, så vi kan skrive a til x minus f til x er lige med k. Og så er det specielle ved det her, at man kan skrive a til a minus f til a er lige med k, og samme måde kan man skrive a til b minus f til b
er lige med k. Og så fordi de begge to giver k, så kan man så sætte dem lige med hinanden. Sådan den hedder a til a minus f til a er lige med a til b minus f til b. Og så nu så kan vi så sætte a er lige med 0 for at få ligningen. Så får vi så ligningen, der hedder, så skal vi sætte a til a er lige med 0. Så får vi så, kan vi sige minus f til a er lige med a til b minus f til b. Og så kan vi så isolere a til b, sådan at vi får a til b er lige med f til b minus f til a. Og det er så det, vi skulle bevise op til starten.